Velkommen. Så er der 30 grader i min stue igen. Det kan vi bare kalde videoen. 30 på vej mod 31, så det er varmt. Men det sådan er det hver sommer, jeg har vendt mig til det. Jeg har lige kigget på den der Airlines sim, så jeg skal lige uploade to mapper. Jeg skal uploade to videoer, ikke to mapper. Så jeg skal lave to mapper, hvis det er rigtigt. Så vi gider ikke at lave mere i dag, for det er simpelthen bare for varmt. Men jeg skal indtale have... Jeg har jo taget kød op og sådan noget, og fryser, men det må jeg jo vente til i morgen måske. Jeg skal lige lave to mapper her. Så når jeg er færdig med det her, så vil jeg bare smide min t-shirt og lægge os et fjernsyn eller YouTube. Så skal jeg have kortet ud her, og så oplades der. Det gør jeg tusindvis af gange det her. Jeg taler i tusind gange, det er bare så fra morgen til aften. Jeg gider ikke i dag, vi stopper nu, fordi der er simpelthen for varmt, vi gider ikke mere nu. Og vent til i morgen. Prøv at forfra igen, om der er lidt køl i morgen. Nå, så skal du lade sig op for alt muligt. Og kopiere videoen ud her. Det ryger jeg ikke op på YouTube af sig selv, man skal sidde og gøre alt det her. Nu har jeg gjort det jo tusindvis af gange, jo. Men der er stadig, det er jo tusindvis af gange, jeg skal sidde og klikke her. Så skal videoen lige kopiere ud. Det tager også tid. Yes. Skål. Jamen, vi er heller ikke færdige. Vi skal også lave en map til den her. Det er jo hele tiden. Det er bare sådan en ud i en kører der. Jeg er ikke færdig. Vi skal også lave, men det kan jeg ikke gøre nu, fordi nu har jeg et keyboard ikke på. Ved du hvad? Vi stopper bare videoen her. Det var bare sådan en lille video minde om, men det er der jo hver sommer, er der så varmt her.